altså. Phineas, hvad skal vi lave i dag? Jeg synes, vi skal lave en opstilling af en kalkulation, som er at beregne omkostninger, der påløber ved køb, produktion og salg af et vareparti eller en vareenhed. Og inden under kalkulation har vi nogle forskellige begreber, vi skal kunne. For eksempel en fordelingskalkulation, som er samlede omkostninger per enhed, der omfatter kapacitetsomkostningerne. Og så har vi bidragskalkulation. Det er varens variable enhedsomkostninger. Og forkalkulation, det sker før køb af varer, det vil sige det er et planlægningsarbejde, så du gør det før, at du har købt. Og en efterkalkulation er logisk nok, at du gør det efter, at du har solgt varen. Det vil sige, at du laver en kontrol af købet. Hvad laver I? Vi laver en bidragskalkulation for en handelsvirksomhed. For eksempel her, der tager vi indkøbsprisen, og så plusser vi så hjemtagelsesomkostningerne. Det vil så sige, hvad det koster at tage varen hjem, og så får vi så kostprisen. Og så har vi de variable salgsomkostninger. Dem lægger vi så til kostprisen, og så får vi så de variable omkostninger. Og så har vi så et eksempel her for en handelsvirksomhed, der laver en bidragskalkulation. Hvor handelsvirksomheden Leitner har indkøbt 200 stykker lamper, model Light Delight. Indkøbsprisen per lamper udgør 60 euro. I figur 7.10 vises en bidragskalkulation for disse lamper. Og der kan vi så se, hvis vi går helt i bunden, at der koster det 530 kroner for 200 stykker lamper af model Light Delight. Og så har vi så et eksempel for en produktionsvirksomhed. Det vil sige, at først så har vi råvarer og komponenter. Det var lidt ligesom før, kostprisen. Og så har vi så, lægger vi så arbejdslønnen oveni, og så plusser vi det med de variable omkostninger i produktionen. Det vil sige, hvad det koster at producere den. Og så får vi så de variable produktionsomkostninger. Og så plusser vi så de variable salgsomkostninger oveni, og så får vi så de variable omkostninger. Og her har vi så et eksempel for en produktionsvirksomhed, hvor vi laver en bidragskalkulation. Produktionsvirksomheden Greenhouse pakker blandt andet gødningsmiddel Rosary i poser af 20 kg. I figur 7.12 viser et eksempel på en bidragskalkulation for en pose Rosary gødningsmiddel. Og her kan vi så se, at det koster 200 kroner for at producere 20 kg Rosary gødningsmiddel.